Det er faktisk noget, jeg tænker ret meget over. Jeg tror faktisk mere ubevidst end bevidst. Men det er altid, når mulighederne bliver præsenteret for mig. Hvad skal folk have på? Hvordan skal coveret se ud? Hvad for en musikvideo skal vi have? Så har jeg nogle ret klare idéer om, hvad det skal være. Og endnu mere, hvad det ikke skal være. Og jeg tror overordnet set, tror jeg, man kan kalde min visuelle præference ret minimalistisk eller enkel. Der må ikke være for meget lort på. Det er ikke for mange paljetter eller flødeskum. Det skal være helt enkelt. Så det første inspiration, jeg har taget med, er jo måske kongen af cover arts, Peter Saville, som var fast tilknyttet art director, eller hvad det hedder, ham der lavede coverne på tidligere pladeskab, der hedder Factory Records, som jo er mest kendt for at have Joy Division og New Order. Og han har lavet det der klassiske Joy Division cover, som er med sort baggrund og de hvide lydbølger. Og det er ret sigende for, hvad jeg også kan lide, at det er helt, helt, helt minimalistisk, og det er meget enkelt, og også gerne sådan genkendeligt, at der er, du koncentrerer dig om at kommunikere én ting, én farve, et bogstav eller whatever. Og han har også lavet New Order, Power, Corruption and Lies. Så det er noget, der inspirerer mig meget. Og så er der egentlig også andre ting, hvor jeg finder sådan en visuel inspiration af bogcovers. Der har vi noget her. Især det her, for eksempel. Som minder også ret meget om. Søren Ulrik Thomsen, Rystet Spejl. Som i øvrigt er en ret god bog. Faktisk den bedste, jeg har læst nogensinde. Og så er der også en anden forfatter, der hedder Amalie Schmidt, som det er også et godt fedt cover, men det cover, jeg vil vise jer, er fra bogen Marble, som også er virkelig specielt. Jeg tror, I kan se det på videoen, men der er sådan en ryggen er sådan grøn i det, og så er der bare en helt hvid forside med meget fint marble skrevet i orange-ish. Og igen sådan helt minimalistisk enkelt. Det er også sådan noget af det, jeg har fundet inspiration til min EP, som jeg udgav sidste år. Som jo også bare er en grøn turkis farve, hvor der står AKSGLÆDE på. Hende skal I jo tjekke ud. Amalie Schmidt. Stort forfattertalent. Hun er ret sej. Hun er det er mega bladret. Hun blev optaget, så vidt jeg ved, på Kunstakademiet og Forfatterskolen samtidig. Og så ville hun jo gerne gå der begge steder på samme tid. Men det tror jeg ikke, hun fik lov til. Så jeg tror, at den hun startede på forfatterskolen, og så søgte hun ind igen på Kunstakademiet 3 år efter, og kom ind der. Så hun er dobbeltuddannet. Nok om hende. Tjek hende ud, Amalie Schmidt. Så har jeg taget en musikvideo med fra Dirty Projectors. Hans nye plade er lige kommet ud. Og hans første single hedder You Keep Your Name. Og musikvideoen til den er sådan også ret minimalistisk. Den er sådan kørt i sort-hvid og har nogle ret seje klip. Den klipper sådan både rytmisk, men også arytmisk, som giver en sjov effekt. Men det er sådan, der sker ikke så meget i videoen. Han er i et rum, smadrer en guitar, spiller et klaver. Og det er ret fedt, synes jeg. Både fordi at sangen er ret stille, men det, der foregår i videoen, er ret voldsomt. Så der er sådan en fed kontrast, som jeg synes er meget spændende, som også vi kommer til senere et andet inspiration. Men det er sådan en, hvis man kan køre enkelte ting og lave nogle spændinger i det, så er du ret langt. Så har jeg taget vores alle sammen Asger Jorn med. Og det er jo ikke fordi, jeg er den store kunstkender, men Asger Jorn er jo bare dejlig at kigge på. Især hans malerier, der er fyldt med farver, kan jeg godt lide at kigge på. Jeg ved ikke noget om kunst, men man behøver ikke være kunstkender for at kunne lide ham. Man kan bare kunne nyde farverne. Jeg tror ikke, det er noget, jeg bruger i min visuelle identitet, men måske er det noget, der ubevidst har snedet sig ind i mine visuelle præferencer. Og hvad har jeg så taget med? Så har jeg taget en stor mand på den danske designscene, Henning Koppel.
som, ja, man kan nok sige, jeg tror, han er en af grundlæggerne af sådan dansk design, minimalism. Han har lavet sådan et, han designede jo for Georg Jensen, og lavet et mega fedt ur, som er helt, helt simpelt. Der er ikke så mange, der er faktisk ikke noget på. Der er to visere, heller ikke nogen tal. Helt rundt, simpelt. Ingen digitar, ingen datoviser eller sekundviser eller andre små, hvor dybt er du nede på vand eller sådan noget. Det er bare et ur. Og det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Ligesom det samme, som jeg sagde før, at der er ikke nogen paljetter, der er ikke noget flødeskum. Der er bare det, det skal kunne. Og så er det lavet utrolig smukt. Og så har Georg Jensen prøvet at lave hans stil igen her for nylig, men altså, så begynder de at putte noget lort på, ikke? Altså, lidt sekundvis og lidt det, så er der lige en sekund, der skal der være blå, og sådan, hvorfor det? Det skal der ikke. Hvad har jeg mere taget med? Så har jeg taget en film med, som måske er den mest ubehagelige film, jeg nogensinde har set. Den hedder Force Majeure, som jeg tror, det er en svensk instruktør eller sådan noget. Men jeg så den i biografen, og efter jeg kom ud, så spændte jeg hele kroppen, fordi den er så ubehagelig at se på. Den er pinlig ud over alle grænser. Pinlig, ubehagelig, og den sætter fokus på, hvad det er at være mand og kvinde i et moderne samfund, og splitter det fuldstændig ad. Men det fede ved det er, at den er filmet meget, meget smukt. Det er nogle meget smukke billeder, som så igen laver en kontrast til, hvor nederen de har det i filmen. Hvor frygteligt det er at være dem. Så ja, jeg tror måske, det er lidt mærkeligt at sige, men altså, film, der gør en utilpas til mode, er noget, som kan ramme en. Samtidig med, at man bliver sådan breathtaking by nogle billeder, ikke, som er smukke. Flot, flot, fin kontrast. Og det de gør også, det er, at de bare har en indstilling, som så filmer de det. Og så sker der ikke, så er måske nogen, der kører på ski ned ad en bakke. Og så det er bare det. Troligt flot. Jeg kan huske, jeg tror, det første minde, jeg kan huske fra sådan, da jeg var ung, og de første tøjpræferencer, man ligesom kunne vælge, og man var ude og shoppe med sin mor, hvilket var utrolig pinligt. Men så skulle man vælge sådan nogle ting. Der valgte jeg altid sådan nogle, det tøj, som ikke havde nogen tekst på. Altså, man kan huske det der i folkeskolen, hvor der var nogen, der rendte rundt, hvor der stod RAW. Og det kunne jeg ikke bære. Så jeg tog kun t-shirts, der havde ingen tryk. Det var selvfølgelig lidt farverigt, fordi jeg tror, jeg var lidt sådan lidt flipperagtig med langt hår og en sjov hat. Men det er sådan igen enkelt. Og hvad mere kan jeg huske visuelt fra barndom? Det eneste, jeg husker, det er en cornflakespakke. Men og så var det sådan nogle Star Wars-figurer. Det er heller ikke særlig sejt. Men jeg tror, de fleste kender den Star Wars-pakke der. Den er for nice.